Mikkel Riismeisler præsenterer. I skæret af de skarpe skov, der ligger i mit kølvand. Der får jeg glimt af gamle sår og ved, de gav forstand. I bagklogskabens klare lys, på afstand, i trygge rammer, kan gamle ar give nye gys, fra ulmende glød til flammer. En indre kamp med ydre ro, jeg kæmper helt alene, i værbitte sko, med libido, på flugt fra sidste scene. Hvis du kan lide kanalen her, så abonner og få mere.